vægt på, hvem man sådan tænker, der er god til at have et overblik sådan generelt på, hvordan alting fungerer, og sådan have overblik på, hvordan det hele ligesom kører, sådan, så der er styr på alting. Det er i hvert fald det, jeg har lagt vægt på ved navigatøren. Og så har jeg lagt vægt på, at den anden skal være en, der er god til at hjælpe. En, som måske også er rimelig god til systemerne, så man kan få noget sparring. Jeg har lagt vægt på, når jeg har nomineret mine kolleger, det har været, at navigatøren skulle være en, som var detaljeorienteret og som var god til at holde fokus og som sagt kom ned i detaljen. Omkring styrmanden, der har jeg lagt vægt på, at det skulle være en person, som bidrog på en usædvanlig måde måske, eller med godt humør, eller var en, der kunne give gode råd. Det kunne være til, hvordan vi nåede vores mål, eller en god vending, eller et eller andet. Det, jeg lægger vægt på, jeg tænker, at vi skal i hvert fald have nogen, der har god energi, som virkelig har også, kan man sige, det store overblik for at drive det helt sikkert på rette køl, og ligesom få virkelig styret dagen i mål, og virkelig vise, at det her, det kan vi faktisk godt selv. Så det glæder mig faktisk rigtig meget til, at vi kommer helt sikkert i havn. Ja, selvfølgelig har jeg nomineret. Ja, selvfølgelig har jeg nomineret. Jeg har ikke stemt endnu. Jeg tænker stadig, men jeg når selvfølgelig inden på torsdag kl. 12, som er sidste deadline. Så husk at stemme.